Hej gutter og gutinder, og velkommen her til noget mere modded Minecraft. Jeg har ikke fået flyttet så meget, men jeg har fået hentet noget glas og nogle glasplanes og nogle flere stone bricks. Og så vil jeg lige hurtigt, så har jeg lige skiftet den her bjælke ud, bare lige for at se hvordan det ser ud. Og jeg tror egentlig, det er sådan, jeg vil have det. Så jeg tror lige, jeg fortsætter her. Runden rundt her. Og have noget sten rundt her. Og så har jeg også taget min seng med. Den har jeg også lige hentet. Så jeg vil lige skynde mig at få bygget det der lille udstue-sovehus-ting. Som jeg vil have her ovenpå. Hvordan kommer det til at se ud? I super. Skulle man så sætte træ her i stedet for? Ej, det ser også mærkeligt ud. Hvad hvis vi fjerner det her? Ja, okay, så skulle jeg måske også det rigtige træ. Det ser faktisk heller ikke fantastisk ud. Nej, det skal jeg lige have fundet en løsning på det der. Nå. Ja, det skal vi lige. Men jeg kan lige sætte det her rundt her. Øj! Så tror jeg bare, det lille udhus, det skal bare fortsætte. Det skal lige flugt op med her. Og det behøver ikke være så højt til loftet. Men sådan der, det er vist okay. Og så kan det gå ud. Sådan der. Så kan der også være et vindue der. Og så fortsætter vi rundt her. Sådan, nej. Sådan og sådan. Ja. Og så ved jeg ikke. Skal den så gå herud eller hvad? Cirka. Her måske. Ej, man skal også kunne gå rundt i terrassen. Man skal selvfølgelig også kunne gå ind i huset. Så der eller sådan noget. Men ja, hvis vi skal have en lille smule fysik med her, gør jeg, at vi skal lave en støttestolpe, der går op her. Ikke sandt? Så vi ikke. Det kan så godt vise, at den der støttestolpe, den står enormt dumt her i forhold til den dør. Ej, det kan godt være, det er okay egentlig. Sådan der. Jeg kan ikke helt fornemme, om jeg skal lukke til der, eller om det skal være et stort, bredt vindue. Det skal så være sådan et panorama-vindue der også, og en dør der. Sådan, sådan, og sådan. Og et vindue til her måske. Ja, lad os prøve at smide noget af det her glas i. Og hvad er det, kom til at se det fjollet ud der. Sådan der. Og sådan og sådan. Sådan. Stort panoramavindue her. Ja da. Så er det et lys her, og der, så sætter vi sengen her, eller, ja, lad os, ej, det er mærkeligt lige, hvor man kommer ind. Ja, lad os sætte den her under lyset. Ja, fint.
flytte den derovre. Sådan der. Ej, hvor er det fint. Mangler det bare et tag. Hvordan kommer jeg derop? Ej, det gider jeg ikke lige bekymre mig om lige nu. Okay. Så vil jeg lave noget hegn. Gør man det sådan der? Nej. Det gør man sådan her. Sådan. Ja da. Og sådan. Det var rigtigt. 40 stykker hegn. Nu kører vi rundt her. Ej, hvor bliver det fint. Sådan. Skal jeg lige have fundet ud af, hvad for et slags tag, jeg vil bygge. Det bliver ikke lige nu. Okay, lad os lige få tømt af her engang. Ja, lad os bare få tømt. Det våben vil jeg nok stadig gerne have. Korn kan jeg lige lave noget mad af. Net i tilfælde af, at jeg møder nogle bier. Og glasplan skal jeg også lige smæk i her. Fordi der skal der være et vindue her. Så man kan kigge ud. Den her vej. Når man kommer den her vej. Og når man kommer ned ad trappen her. Nu kan I se, er der nogle zombier? Er der skud? Nej, det er der ikke. Fint. Herover behøver der ikke vind. Derover behøver der ikke vinduer. Det kan egentlig godt være, at der ikke behøver at være flere vinduer på den her sal. Ja, det er det. Ja. Der skal jo stå alle mulige maskiner og sådan noget. Ja, men det er jo fint. Godt nok. Så kan jeg jo gå over og hente nogle. Så kan jeg hente en hel inventory fuld mere af ting. Hvad med, at jeg henter alle de der. Alle de ting, der skal til for, at jeg kan lave. Forført mit lava over. Så kan vi gøre det. Så kan vi få ført noget af det der lava over, så vi kan starte vores lavaproduktion med det samme. Eller lave strømproduktion ved hjælp af lava med det samme. Fordi strøm kan man aldrig have for meget af. Sådan der. Så lad mig lige. Der er ikke rigtig noget strøm på den her. Men jeg har jo egentlig min. Nå, den er også tom. Okay. Så må jeg jo lige smide noget, ja. Det var godt nok ikke møg. Det kan godt være, det er nok til at lige at lade den op. Det er da heller ikke der, jeg skal lade den op, det her noget. Ikke? Så skal vi have alt det her gravet op. Og så skal vi have nogle. Skal vi have de her cobblestone pipes med. Og vi skal have noget. Af alt det her cactus green med. Har jeg ikke mere end det? Ej, jeg har stadig en masse cactuser. Okay. Har jeg kogt noget mere? Nej, okay. Og der er noget gummi. Godt nok. Men så skal jeg lige sikre mig, at den her den står til looseless mode. Det er åbenbart ikke M, jeg har. Hvad har jeg bindet det til? Mode switch B. Looseless wrench mode disabled. Nej, vi skal have det enabled. Sådan der. Så mister jeg. Sådan vi. Så. Not enough energy for looseless wrench operation. Åh, det kan vi gerne. Jeg vil ikke risikere at komme til at ødelægge nogle af mine ting. Fordi. Ja, grunden til at jeg gør det sådan her, det er jo at. Man kan risikere, at når man piller sådan nogle maskiner ned, at de så går i stykker. Men ved at have den på den der looseless mode der, så sikrer man sig, at de ikke går i stykker. Det er lidt vigtigt for mig. Jeg må ikke, det er nok til i hvert fald. Stadig ikke. No! No! Ja, whatever.
Der var en masse strøm i den, som jeg så lige har mistet. Sådan der. Se så godt den ikke i stykker. Sig mig, hvor meget strøm skal den have? Godt nok. Og dig også. Nej, der må jeg ikke tage. Jamen nu. Stadig ikke. Nå. Hvor bliver alt... Jeg synes bare, jeg har smidt det ene kul ind efter det andet, eller? Det bliver til 4.000 EU per item, står der. Altså per kul. Okay, så skal tre stykker til at lade den der helt op. Godt nok. Det her, det skal jeg vel egentlig også have med, men det kan man vist bare smadre med sine hammer, sådan her. Fint. Det tror jeg, det er sådan noget, jeg gerne vil have stående nede i kælderen. Så bygger jeg en kælder til det. Godt nok. Stadig ikke. Hellere spille lidt kul, og så være sikker på, at jeg får det hele med, end at, ja, få smadret sine maskiner. Sådan der. Pause. Har jeg mere, jeg kan brænde af? Nej. Jeg skal jo ikke have været så nær i med det der kul der. Det er vist også... Ja, okay. Det der, det burde være rigeligt. Ja, godt nok. Tjek, var der flere ting, jeg skulle have med i den her omgang? Hvis vi bare skulle fokusere på og... Lad os tage nogle af de her værdifulde ting med. Jeg skal også lige have plads til de her. Jeg gider ikke lige slippe på. Nå. Og lige det resten, det suger vi lige op her med vores badbox. Så, bliv færdig. Ja, sådan. Nu gider jeg da ikke vente mere på det. Sådan der, og den, du skal på ryggen. Så tager vi dig. Sådan. Godt nok. Det er mørkt. Og jeg har ikke sovet i min seng endnu. Må ikke jeg klare den? Så længe der ikke er en eller anden creeper på. Klods. Hold. Så, hej creeper. Hej søde ven. Ej, du holder dig væk, ikke også? Hej, ven. Ja. Yeah. Du hygger dig bare derovre, så går jeg den her vej stille og roligt. Gå væk. De nye lyd. De nye edderkoppe lyd, de er godt nok ulækre. Haha. Nå, hvad ved I så? Prøv lige at vente, de kan jo kravle op. Kan de godt kravle op over hegnet? Lad os se. Kan du komme herover? Shit, det kan du også. Nå, det var ikke så godt. Nå, lad os lige prøve at se, om jeg kan sove her. Nej, der er monstre for tæt på. Gå væk med jer. Gå hjem. Jeg gider ikke have jer her. Nej. Det er ikke sjovt. Gå væk, jeg vil sove. Natte ro. Natte ro, blev der sagt. Nå, der er en væg der. Kan jeg lige dumpe nogle af de her ting her? Samle op deroppe, sådan. Det kunne jo være, man fik brug for. String.
Så, sov. Yay. Ta-da. Yay. Og nu bor jeg jo egentlig også, nej, det er en anden fordel ved at bo her. Det er, at nu bor jeg meget tættere på folket derovre, som gerne vil bytte med mig. Og det skal jeg jo også, det skal jeg også til at have gang i. Alt det der med at bytte og så videre og så videre. Og jeg har en pil i, jeg har en pil i nakken. Lige vandt. Nå, det er forsvandt. Typisk. Nå. Ja. Så ved jeg lige nogle af de her ting ind. Vi har jo ikke slæbt på. Det her, det skal vi lige have sat op på en eller anden smart måde senere. Redstone engine, den skal jeg have med. Fordi de skal suge lavaen. Jern behøver jeg ikke have med. Rubber, den skal jeg heller ikke have med. Ja. Så skal vi have lavet dem her om til. Var det ikke sådan, man gjorde? Ja. Nå, man skulle først lave det om til waterproofing. Og så kører vi. Ja da. Dog. Dog. Jeg tror, jeg glemte, at vi også, jeg skal også have en enkelt wooden pipe. Som også er waterproofed. Jeg har selvfølgelig ikke taget noget kaktus med. Kan jeg bruge sticky raisin i stedet for? Nej, nogle gange kan man bruge sådan de der ting til forskellige. Nej, okay. Lad os se, hvor langt de her 64 rør overhovedet rækker. Og lad os se, om jeg overhovedet kan finde hen til det der lava igen. Og det tænker jeg lidt, at det så skal komme, det skal løbe ned her rundt, og så ned i kælder hernede eller sådan noget. Sådan så vi kan holde det der lava eller væk fra alt det her træ. Det er måske lidt farligt at have en lava generator nede i ens, eller op i ens træhus. Jeg smider det ned i kælderen i stedet for. Det lyder lidt smartere. Så lad mig se. Ej, jeg skulle selvfølgelig have lavet... Åh, oh, det er lige her! Skulle lige til at sige, at jeg skal da lave et waypoint henne i mit hus, så jeg kan finde dig hen. Men det er jo lige her. Fedt! Mit tårn er lava. Så først skal der være en træpipe, som suger det ud, og så kan jeg ellers bare begynde at sætte dem her. Nej. Fjolle. Så lægger vi ellers bare et rør her af lava. Lavatransport. Det må bare gå under jorden her, hvis det er. Vi skal have den mest direkte vej. Det er Lava Express, du. Har den mest direkte vej. Ingen svinkærner. Ah, der er godt nok noget kul der. Nej, hvad er det? Hvad var det? Kommer. Det bliver jeg lige nødt til at have med. Har vi noget til at dække det til med? Ja, cobblestone. Sådan. Skal lige have røret med. Kan så vinde. Kan vinde. Ja, det var godt. Sådan. Ej, det lækker lidt. Sådan. Kom det ud her. Det var fint. Ej, lad os bare køre det hen langs her. Så går det ned. Jeg tror, det skal gå ned her. Sådan og sådan. Så fjerner vi den. Og ned her. Og ind her. Nå nej. Jeg skal lige et par lag længere ned. Eller så. Ja, det, der kommer til at være... Den kommer til at være tre høj, den her kælder. Det er også fint. Sådan. Sådan.
Sådan. Ej, hvor bliver det godt, det her. Ind her, sådan der. Så kan vi... Og så hernede i kælderen, så er det bare cobblestone på væggene. I stedet for. Ikke? Ikke noget fancy hernede. Godt nok. Hej. Sådan der. Så skal generatoren egentlig bare stå der. Tænker jeg. Yep. Hvordan kommer jeg ud? Jeg vil egentlig ikke til at bygge hele kælderen nu. Jeg tror heller ikke, jeg har nok på min mining drill her, faktisk. Jeg har lige en midlertidig opgang her. Den skal slet ikke være her. Den skal være herovre, tror jeg. Så den går ned sådan her. Ned der et sted. Men det er fint, det her. Fordi, så vil jeg lige skynde mig at lave min generator om. Til der. Geothermal generator. Jeg skal have en generator og 2 stykker refined iron og 2 empty cells og 2 stykker, nej, 4 stykker glas, det har jeg. Glas, det havde jeg der. Refined iron havde jeg der. En generator havde jeg der. Og lidt tin. Sådan. Skal du bare sættes rigtigt. Refined iron. Glas, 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 glas. Og empty cell, empty cell. Værsgo. Nice. Skal den bare stå der. Oh, så blev det godt nok lidt mørkt hernede. Hvor er den faktor henne? Og der. Sådan. Ja, så leder jeg nogle ledninger op hernede fra. Op til en batbox, så kan jeg stå her et eller andet sted måske. Så kan jeg have mine maskiner her henad. Det bliver bare super fint. Super fint. Ja. Jeg tror, at det var lige det for den her gang, fordi nu skal jeg lige lave noget mere cactus green og så videre, så videre. Så jeg tror, jeg begynder at optage igen, når jeg er klar til at begynde at transportere lavet første gang. Det bliver super spændende. Men så tak for den her gang, og vi ses.